Okay, det første jeg blev bedt om at gøre i opgaven, det var at lave en oversigt over de statistiske deskriptorer. Og det har så startet med at skrive middeltal. Det er altså en sum af alle de observationer, man har, hvor man så dividerer med antallet af observationer. Det er egentlig bare det samme som gennemsnittet. Og typetallet, det er så det, der forekommer hyppigst. Så har jeg skrevet kvartilsæt, og der har man nedre kvartil, som er den mindste observation. Og det er der, hvor det betyder, at alle de observationer, der er mindre end den, udgør mindst en fjerdedel af alle observationerne. Og ved medianen, der er det mindst en 50%, og ved den øvre kvartil, der er det mindst 75%. Og fraktiler, det betyder egentlig nogenlunde det samme. Det vil sige, hvis der er hvis man siger 5 er en 70% fraktil, så betyder det, at 70% af observationerne er 5 eller derunder. Så det betyder næsten det samme som kvartil. Og variationsbredde, det er forskellen mellem den mindste observationsværdi og den største observationsværdi. Og en frekvenstabel, det er en oversigt over frekvenser og kumuleret frekvens og observationer og den kumulerede frekvens, det er en sammenlagt frekvens i procent. Og spredningen, det er så et udtryk om hvor meget observationerne de sådan ligger væk fra middelværdien. Det vil sige, at er der en stor spredning, så er observationerne langt fra middelværdien, og er der en lille spredning, så er de tæt på middelværdien. Og varians, det angiver så, hvor meget observationerne i gennemsnit varierer fra middelværdien. Og der vil jeg senere demonstrere, hvordan man udleder sådan en regnemåde, hvordan man kan regne det ud. Og varians, det angiver... Nej, det har jeg sagt. Og så stelvediagram. Det er egentlig bare en måde at billedliggøre nogle observationer, der enten er grupperet eller ikke grupperet. Og et histogram, det er et diagram, hvor at man har nogle grupperede observationer, som sådan lidt lettere kan observeres, fordi at man siger, at arealet af hver rektangel, den svarer sig til procentdelen af observationer i intervallet. Så på den måde er det lettere at sammenligne, hvis man har nogle grupperede observationer. Og sumkurven, den kan man også gøre med nogle grupperinger, men der er det også let at se på kvartilerne. Og boksplottet, det er så en måde at afbilde observationerne i kvartiler igen, men hvor man lettere ser på kvartilerne i sumkurven, der afbilder man de kumulerede intervalfrekvenser. Og jeg starter så med at vise opgave 106. Der får man nogle observationer omkring, hvor mange gange nogle skoleelever har været i biografen. Og jeg starter så med at finde frekvensen af det. Og så finder jeg først hyppigheden bagefter, så det gør det lidt mere overskueligt. Hvor man så kan se, hvor mange gange de forskellige observationer de forekommer. Og så finder jeg frekvens af hyppigheden i stedet for. Og så finder jeg den kumulerede frekvens af hyppigheden, hvor jeg så fremstiller en frekvenstabel, hvor man så kan se oversigten over det. Hvilket selvfølgelig er helt vildt smart. Og så laver jeg et pindediagram, fordi det er jo nogle rimelig simple observationer, som man sagtens kan afbilde på et pindediagram. Og der gør det så lidt mere overskueligt. Og så skriver jeg så kvartilerne her for biografbesøgende, hvor jeg så laver et boksplot, der ligesom giver et godt overblik over, hvordan kvartilerne de er inddelt. For eksempel her, der er kvartilen, den nedre kvartil, det er 4, og medianen, det er 6,5, og den øvre kvartil, det er 8. Og så finder jeg middelværdien, som jo bare er gennemsnittet, og så variansen, som jeg vil vise lige om lidt, og så spredningen, det vil sige der, hvor stor spredningen er fra middelværdien. Og så i opgave 126, der får jeg nogle observationer, og så laver jeg først en gruppering af dem, hvor jeg prøver at vise det ved et histogram nedenunder, som sådan viser lidt mere i procent, hvor mange grupperinger, eller hvor mange observationer der var i de grupperinger, jeg har lavet. Og så kan man til vise en sumkurve, der også rigtig fint viser kvartilerne, sådan så man kan se, hvor de er placeret. Og så finder jeg medianen og middelværdien igen, og så prøver jeg at finde fraktilen. Og en fraktil, der kan jeg så skrive fraktilen for 0,2% af alle observationerne og ned efter. Og det bliver så til 11,75. Ja. Og formlen for beregning af spredning, den vil jeg prøve at vise. Det er
den formel, der hedder var x lige med ex i anden minus ex i anden. Og det jeg så gør for at udlede den, det er, at man går først ud fra, at man har et observationssæt, som består af 3 observationer, x1, x2, x3, og det har så selvfølgelig frekvenserne f1, f2, f3. Og så kan man så opstille ligningen der. Og efter man har gjort det, så kan man lave nogle kvadranter på afvigelserne mellem observationerne og middelværdien. Og så finder man så middelværdien af de tal. Yes. Og for at man så kan man reducere det hernede, så det regnemæssigt bliver lettere. Og så bagefter kan man bruge ligningerne, som der stod i bogen. Og så vil man få den ligning hernede. Og så kan man sige, at de sidste 3 led er middelværdien for x i anden, så derfor får man variansen til denne her. Og det vil så sige, at man får ligningen frem, og så er den udledt. Ja. Så lavede vi et eksperiment med vand, som gik ud på, at vi skulle måle 10 ml vand med forskellige måleapparater. Vi havde et 10 ml måleglas og et 50 ml måleglas, og så havde vi en 10 ml pipette og en 50 ml bæreglas. Og så skulle vi så sammenligne, hvor præcise de forskellige glas var. Og først så startede jeg så med at skrive alle målingerne ind for den første, som er det 10 ml måleglasset. Og der grupperer jeg så dataen her og laver nogle grupperinger, som passer til, at jeg kan sammenligne med diagrammerne. Det vil sige, at der er rigtig mange nulværdier, men det er fordi, at jeg skulle finde den, der havde den største værdi af alle, og den mindste værdi af alle, for at jeg ligesom kunne sammenligne bedre med diagrammerne. Og det har jeg så gjort her. Og her har jeg så gjort det med toren, det er så 50 ml måleglas. Og så har jeg grupperet for træeren, som er 10 ml pipetten. Og så har jeg igen grupperet for 50 ml bæreglasset, som er 4'eren. Og der kan man næsten allerede nu her se, at at der er lidt flere forskellige observationer, end der for eksempel var i nogle af de andre. Men her så er det første histogram, jeg har lavet for 10 ml måleglasset, hvor man kan se, at spredningen den er på 0,3, og det viser sig også rigtig meget i histogrammet. Fordi man kan nemlig se, at der er ikke observeret så mange forskellige målinger, så derfor så vil den vurderes til at være nogenlunde præcis faktisk, fordi at hvis der havde været rigtig mange forskellige observationer, så havde den været mindre præcis. Og det kan man også se hernede, at kvartilerne, de ligger rigtig, rigtig tæt på hinanden, sådan nogenlunde, og kurven den er pænt stejl, hvilket igen vil sige, at den er rimelig præcis og holder sig inden for nogenlunde samme interval. Og så her, det kan man også se igen på boxplottet, kvartilerne, de er rimelig tætte på hinanden. Den er nogenlunde præcis. Og så er jeg nået til 50 ml måleglasset, og det er så tydeligt at se, når den har ændret sig lidt, der er lidt flere observationer, og spredningen den er på 0,4 i stedet for. Så den vil derfor være en del mere upræcis. Det kan man også se, hvor kvartilerne de er lidt mere spredt fra hinanden, og kurven den er mere, den er ikke så stejl. Og igen, boxplottet det er bredere i den her, der er billedligere kvartilerne. Så det er tydeligt at se, at den er lidt mere upræcis. Og så har jeg 10 ml pipetten, som gerne skulle være den, der var mest præcis. Og det er den så. Tydeligvis også i forhold til de andre i hvert fald. Der kan man se, at den har en spredning på 0,1. Og histogrammet, der kan man næsten sige, der er nærmest kun middelværdien. Og så er der lige 2 andre værdier. Så der er ikke ret mange forskellige observationer. Og igen, kurven er utrolig stejl, og kvartilerne de ligger rigtig tæt på hinanden. Hvilket så også vil sige, at boxplottet det viser nogle kvartiler, der ligger næsten ens. Som så betyder, at der bare ikke er ret stor forskel. Og så har jeg så histogrammet for 50 ml bæreglasset, som jo også egentlig burde være en smule mere upræcis. Og det kan man tydeligt se her, fordi spredningen den er meget, meget større end de andre på 1,2. Og histogrammet, der er jo kæmpe stor forskel på, hvor observationerne ligger henne. Og her ved sumkurven, den er jo slet ikke lige så stejl som de andre, og kvartilerne de ligger rigtig langt fra hinanden.
det kan man også klart observere hernede på boksplottet, hvor kvartilerne de igen ligger utrolig spredt fra hinanden, som bare viser, at man har haft rigtig mange forskellige målinger, som så gør, at den jo er mere upræcis. Og derfor kan man så konkludere, at det er tydeligt at se, at 10 ml pipetten, den har klart været mest præcis, da den har for eksempel kun en spredning på 0,1, det vil jo sige, at alle målinger har været næsten ens. Og så bliver jeg bedt om at forklare, hvor mange decimaler det vil være smart at bruge. Og jeg vil nok vurdere, at eftersom pipetten den måler rigtig præcist, så vil det være rimeligt med at bruge mere end 2 decimaler, fordi at den på den måde bliver mere nøjagtig, og man bedre kan måle, hvor præcis man gør det. Men ved måleglas og bærglas, der er det nok lidt for upræcist til, at det er nødvendigt at måle med mere end 2 decimaler. Og jeg vil nok sige, at i en bioteknologisk sammenhæng, der vil det nok være rigtig smart tit at bruge pipetten, hvis man for eksempel skal måle 10 ml vand op, fordi den er jo klart mest præcis, og det vil jo gøre, at der er mindre fejlkilder i ens opgave. Men hvis man for eksempel skal måle 100 ml vand, så er det nok ikke så hensigtsmæssigt at bruge en pipette, fordi for det første tager det også lang tid, men der kommer også en større fejlkilde ved, at man bruger den mange gange. Så er det smartere at bruge et andet måleapparat, for eksempel et måleglas, 50 ml måleglas. Så det kommer lidt an på, hvad opgaven står på, men hvis man skal have noget præcis, så er det klart bedst at bruge pipetten.